Velkommen til episode 14 af Fredagsboosters. I dag er det nye hænder, ny stemme, lidt en anden kameravinkel og markant dårligere lyd. Vi åbner en Teenage Mutant Ninja Turtle Playbooster. Den er vundet til pre-release og har derfor kostet 0 kroner. En af de bedste hits i Playboosteren må nok være Super Shredder. Indtil videre er den ikke dukket op. Turtles er måske det mest hadede Magic set i år, men jeg kan altid godt lide Turtles, så jeg har glædet mig til at åbne de her pakker. Men indtil videre har der ikke været noget fantastisk i den her. Vi ender på et land. Men den kostede 0 kroner, så på den måde et plus.